Simpelthen den her video, det er en af 8 år gammel, tror jeg nok. Han er, og han eller Fortnite. Der har han det sidst, tror jeg nok. Håber bedst med det samme, tror jeg. Fordi det er ikke nogen. Det er en video med ham. Han er bedre end mig. Så tror jeg, vi har lært noget af ham nogle drenge. I er bare til at ham ud. Han er 2. Ham der er vigtig. Jeg tror bare, han vil tage mig 1 mod 1. Men at det dem ønske er bare det ikke den bedste til Fortnite lige for tiden. Klart var det ham på hvis igen hos ham. Lynhurtigt. Siger det lort? Forsvind. Holy. Jeg vil, men lige skal spørge hende, om vi skal være klar.
kan være nogen chance for, at Rødmus... Ske, det siger jeg. Det er godt. Er der overhovedet nogen chance for overhovedet? Ja, det var ikke spændende. Det var bare sådan, du skal være sikker på, at du ikke kommer der og leger den sødeste følefyr og alt muligt, og så slår bare, fuck dig, Ja, det er mærkeligt. Men hvordan mærker han luften? Hvordan finder han ud af det? Bare, skal han spørge, eller skal han spørge nogle af hendes veninder? Skal han få hans venner til at snakke med hendes veninder? Eller hvordan finder han ud af det? Når du sådan, kigger hun meget på dig, så går du efter den stilling, du sidder i. Jeg hører nu først. Pige er forelsket en pige. Der er meget sammen med hende. Og det er hun noget løje. Den har jeg lige ikke hørt. Kan du flinge hun så også? Det er et råd, jeg ikke har hørt før. Chat, hvor der Hvad nu hvis så, at vi står i en situation, at du kan mærke, at hun lige pludselig laver positionsstillinger, som du lige har lavet. Du sidder med benene på kors, så tager du benene ned, så tager hun benene ned, så tager du armen op, klør, så tager hun armen op, klør, så hvad så? Så er der økonomi, hvad skal han så gøre? så sidder jeg på fangen med, Fange hende med et snor. Følgelatoren. lad os bare sige, at der var meget på Tyskland. Når jeg sidder og snakker med din mor, hvor du er syg, der er syg med weekenden og så skal du prøve så, at du kan holde hende ud at kigge på dig, og så er der kigget til den, og står sådan. Så når hun gør sådan, det er sådan helt for langt. Og sådan helt generet, ej, han kigger på mig. Altså, hvis hun smiler til dig, den har øjenkontakt længere siden i forhold til dig, og ikke kigger væk, så er det godt. Så kan hun bare have den. Det var overhovedet ikke det, han ville. Var det ikke det? How to Make Ladies by Pete and Dingo. And mostly just Pete. Yes, I'm just listening to Pete's beautiful advice. Lige sådan noget der til nogen, hvor I får øjenkontakt. Du smiler. Jeg har brug for det. Hvad sker der nu? Jeg har aldrig i mit liv hørt en så klam brud som Silje. Du bliver nødt til at stå henne ved døren lige 10 sekunder. Jeg mener, der kom sovs med, og det lover jeg dig godt. Jeg har pige til den fra 1880, siger hun. Og piger kan bare mærke, at der er nogen, der kigger på hende. Nu får du en hel masse drengespørgsmål, som vi drenge ikke fatter et skidt. Ja, det vil vi gerne have svar på. Vi har en pige i chat. Ud af 500, så er der en pige. Fucking pige. Kom ind til selfie, så Dogface. Hvorfor skal I lave det der dogface til det pige, som bruger? Hvorfor kan I bare tage et normalt billede? okay, bare så. Ja, du kan ikke bare tage Brians smil. Jeg kan tage et billede, hvorfor skal I jeres ansigt sådan, at det kan bag til? Ja, fatter det ikke. Ja, lad os sige, at jeg er pige. Du er dreng, du kan kigge lidt mig. Så jeg kysser dig. Det kan jeg ikke love, men jeg prøver det der. Jeg sidder bare lige her lidt. Nej, du kigger på mig nu. Du er i hvert fald vild med mig, det ved vi. Du ved godt, du er vild med mig, og du ved ikke, om jeg er vild med dig. Der er en sår corona, du spiller sejn, der er en Brian-smil, du har en halskede på. Så prøv at kigge på mig. Som Freja siger, så kan man mærke, om folk kigger på mig. Så nu kan jeg godt mærke, at kigger på mig. Typisk piger, de spiller lidt arrogant, kigger lidt siden. Lidt sådan her. Det håret kigger på sin bil der, som om de er på en snap, der er de ikke. Så bliver du forlegen. Det kan faktisk være drengen, der bliver forlegen, hvis han er vild med pigen, og ikke omvendt. Stop the cap. Er du ikke vild med mig? Nej, men hvis nu er en pige, det er et skuespil, der. Hvad er det for et stof? Hvis hvad er definitionen af ægte bro, så skal jeg kigge på den her studie. Men nu var spørgsmålet, han er så vild med en pige, at han overvejer at spørge ham, om vi skal være kærester. Og hvad siger du til det? Herfra vil jeg sige, der er noget for for. Altså, Okay. inden du lige gør det, så tjek lige, om der er de her tegn med skarpet, og så tag det derfra. Ikke? Skal vi lige spørge ham, hvad klasse han går i? Vi skal lige vide, hvad klasse du går i, før vi kan gå videre. Jeg går i 5. klasse og har 12 år. Ja, så skal han spørge. Jeg skruede den første klasse, da jeg var 11, men nu er det så ikke, jeg skal op, og fra 11 til 13, der Det er vanvittigt, det er. Velvet er fint. Den skal vi faktisk se mig til den, og den. Det bliver bare meget bagud. Jeg tager måneder bagud. Men du har abonneret til næste video.